Hvorfor skulle jeg skrive det her ned af? Hvor meget mandehænder skal der være på min Det bliver med byen, tænker jeg. Det bliver byen, tænker jeg. Skal vi... Nej, jeg vil ikke komme ud! Jeg vil ikke ud! Vi har samlet lidt ind i Noveco. Hvem har væltet mit kamera? Nej, nu. Kan morgen ikke starte det selv? Morgen er der. Det er med de fulde af. Ja. Vi har jo samlet... Vi har jo samlet lidt ind ved Noveco. Jo, fandme heller ikke stadig svinget, så er det lidt stykker, men det var det ind af i stjernen. Vi har jo samlet lidt ind ved Noveco. Den lille ting, som vi håber i... Ja. Vi har samlet lidt ind. Så kære kollegaer, eks-kollegaer også, som den lille ting, vi håber, I får glæde af. Så jeg håber, I kan bruge det. Nu bliver du helt rørt. Det er nok stemning, mand. Det er peber, han må peber. Mand. Skal vi åbne? Ja. Det er Noveco-gave for juhu! Ja. Vi vil godt. Jamen, jeg skal sgu da lige se. Det er jo morgen. Vind nu lige om. Ja. Det er det vigtige. Nej. Nemlig, ja. Hvad siger du der? Mange tak. Jeg håber, det nok kan bruges. Først. Du har købt, hvor jeg hader jer. Hvorfor? Det er det, du gerne have, jo. Det var noget, der rigtig kan sige det, humor, det her, mand. Må jeg tage triner med? Det. Vi sender til en. De koster 300 kroner stykket, så der er... Nå, jamen, så er det jo. Det er 3.000. Skal næsten flere år. Jeg håber, I kan bruge det til noget. Det er ganske på labellen af. Eller så er vi andre, der kan. Der står sgu navn på. Men tillykke med det i hvert fald. Jo, tak.